Okay, okay. Her kommer der en rigtig god joke, og den starter sådan med: ved baren bestiller du et glas vand, dypper fingeren og tager den af i dit tøj. Dypper den igen og tørrer den af i hans tøj. Og så spørger du, om han vil med hjem og tage det våde tøj af. Bare rolig, folkens. Jeg har en god joke mere lige i ærmet. Undskyld, tjener. Der er en flue i min grøntsagssuppe. Nej, herre. Det der er en kødsuppe. Nå, vi prøver lige med en igen, som original er på dansk sprog. Du må altså ikke ryge herinde. Jamen, jeg har jo købt smøgerne her. Ja, og hvad så? Jeg sælger sgu da også kondomer og toiletpapir. Hørt hos personalechefen. Jeg har ikke noget imod at nøjes med min nuværende løn, bare jeg får den udbetalt lidt oftere. Nå, lad os tale om noget andet. Noget sjovt. Vi tager emnet bøsser. En mand sidder ved tatovøren og siger: jeg vil gerne have tatoveret en traktor på min tissemand. Og giv mig gerne firehjulstræk. Den skal gennem en masse lort. Og så har jeg lige et spørgsmål til jer alle sammen, som I måske lige kan tage og tænke lidt over. Hvad kaldes det, når to kannibaler udveksler blowjobs? Tillid. Det kaldes det sgu. Altså, nu hvor vi har været henne omkring alle de milde jokes, så skal vi altså til over i det lidt mere grove. Så jeg har denne joke, der hedder: hvad kalder man en tissemand, der ikke er blevet vasket i hele 14 dage? Nogen, der kan svare? Det kalder vi for en ostehaps. Så går vi over til en af de lidt mere mansionistiske jokes. Der stod to rockere og snakkede sammen. Den ene spørger: har du så stadig din kæreste? Nej, hun døde af en forkølelse. Af en forkølelse? Det kan man da ikke dø af. Jo, hvis man smitter mig, så gør man. Okay, nu har vi været omkring mændene. Nu skal vi så hen til kvinderne. Så her kommer joken. Der sad 3 kvinder på en bar. Så sagde den ene: ved I, at jeg kan få en hel ølkasse op i skeden? Så sagde den anden: jeg kan da få en hel vinflaske op. Og den sidste sagde ikke noget, men gled lige så stille ned over barstolen. Nå, men nu tror jeg også, at det er tid til en... en tissepause. Det er altså det, jeg gerne vil hen og sige til jer. Så, ja. Jeg er tilbage om lidt. Og så ses vi. Og så er vi tilbage igen. Jeg har fundet en god joke til jer mænd og drenge, der sidder derude. Det er sådan en joke, I kan tage med ned i fodboldklubben og fyre af foran jeres venner. Altså, hvorfor får orkaner altid pigenavne? Ja. Kan I svare mig på det, drenge? Nå, men det kan jeg svare jer på. Når de kommer, er de våde og vilde, og når de går, tager de hus og bil med sig. Konen står på gesmisen og er klar til at springe, da mand åbner vinduet og råber: hey, tager du ikke lige skraldeposen med ned? Nå, alle sammen. Nu går vi til noget lidt mere alvorligt. Jeg har simpelthen fundet ud af, hvordan man undgår incest. Man bytter simpelthen bare børn med naboen. Nu vil jeg altså lære nogle jokes om svigermødre, og det betyder altså ikke, at I skal være helt sure på mig. Nu skal I bare tænke på, det er altså bare jokes, jeg fyrer af, okay?
Hvad er forskellen på en svigermor og en gås? Okay, det er altså, at den ene har en stor røv og larmer af helvede til, og den anden er en fugl. Altså, jeg har en mere. Fordi hver jul, så føler jeg mig virkelig, virkelig dårligt tilpas. Jeg har kvalme, og det var sådan en uges tid. Lige indtil min svigermor tager hjem igen. Helt af sig selv. Og det er sådan, at hvis når min svigermor, hun så kommer og banker på en dag, så siger jeg jo bare til hende, står du ikke derude i regn, svigermor? Gå da hjem! Så er der jo så det, når man bliver indlagt, og ens venner kommer og spørger, om det nu virkelig også kan passe, at det var ens svigermor, der kørte en ned. Og så er det jo bare nemt at svare. Den latter vil jeg kunne kende når som helst. Nå, nu har I vist fået trænet lattermusklerne nok for i aften. Jeg har i hvert fald ikke flere af de her fantastiske jokes i den her omgang. Men jeg har virkelig nyt at have sådan et muntert publikum som jer. Jeg vil bare sige howdy, og god tur hjem. Vi ses til mit næste show på lørdag.